Jeg har, som jeg har det lige nu, aldrig været så forelsket. Det er ret grænseoverskridende situation, jeg er havnet i. Ja, det passer mig rigtig dårligt at være forelsket, egentlig. Siden jeg var med i programmet, så har mit liv ændret sig fuldstændig. Jeg havde bare behov for at trække mig tilbage, fordi at jeg ikke havde behov for, at der blev skrevet flere artikler om mig, end der allerede gjorde. Jeg havde nok ikke rigtig forberedt mig på, hvor meget opmærksomhed det rigtig ville få. Og jeg havde ikke rigtig nogen intentioner om at blive kendt. Det havde jeg ikke. Det havde jeg ikke lige set komme, så på den måde var det sådan meget voldsomt for mig. Og jeg havde behov for ligesom at bruge medierne og ikke lade dem bruge mig. Jeg sugardater ikke længere, og det kommer jeg heller ikke til igen. Som man måske også kan se i serien, så finder jeg jo kærlighed. Og så har jeg valgt at sætte den højere end alt andet.